alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag skal I se en vlog fra London, fordi jeg nemlig i dag skal til London sammen med min mor. Klokken er lige nu 9, og vi skal være i lufthavnen klokken 12. Men vi kører her 10:30, fordi vi lige skal have nogle ting inden. Så jeg har omkring 1,5 time til lige at gøre det sidste. Så nu vil jeg egentlig bare gøre mig klar, og så tænker jeg, at jeg bare opdaterer, når vi er på vej til lufthavnen. Så nu kører vi mod lufthavnen. Så nu er vi fremme, men vi holder lige inde i et parkeringshus, fordi min mor hun er stewardesse. Så derfor så holder vi lige lidt langt væk fra terminalen, så derfor skal vi lige med sådan en bus. Yes! Og det har jeg altid tænkt på, altså dem der sidder der, de må virkelig have dejligt og sådan. Så er vi oppe ved gaten næsten, og vi tænker bare at gå hen og se om de gater endnu, det tror jeg ikke, men... What? Bro, what are you talking about, man? Ja, så det er planen nu. Lufthavn station, og nu skal vi bare med sådan et tog på noget, der hedder Victoria, der hvor vores hotel ligger. Så nu er vi kommet ind på vores hotelværelse, og jeg tænker lige, at vi kan vise jer en lille roomtour. Det er meget småt, men vi skal jo bare sove her. Så ja. Så her kommer man ind ad døren, så er der lige sådan en garderobe. Et spejl, så har vi allerede sådan håndvasken, eller ja, man siger vasken, og et spejl her. Badeværelse, toilet og bad. Det er meget fint og rent. Og her er ja, sådan vores kufferter, lidt spor og så sengen. Og så kan man så se ud der, vi skal lige prøve at få den her iPad til at virke, fordi den kan ikke lige helt fungere. Så planen nu er, at vi lige er her, og så skal vi ned og tage tog, eller hvad? Ja, vi er på stationen. Vi gør det selv. Vi tager toget hen til noget, der hedder Oxford, hvad er det ikke det? Oxford. Et eller andet. Og så kigger vi lidt i butikker der, fordi det er sådan lidt centrum. Der er i hvert fald nogle del butikker der, og så spiser vi på Chipotle. Klokken 6, tror jeg. Og vi har været, ja, vi har været i en masse butikker, der er mega gode butikker. Vi har været i Brandy Melville og købt lidt. Ja, så nu skal vi mod en eller anden butik, der hedder Me and Them. Me and Them. Yes. Og så finder vi noget mad bagefter. Det er vi.
inde på Chipotle og har spist noget aftensmad. Og nu skal vi egentlig bare ned mod Sarah. Men på vejen så tager vi lige en is, vi så, da vi kørte herind, fordi vi kørte nemlig i taxa herhen, som var ret en sjov oplevelse. Vi så lige sådan en is på vejen, vi lige kan tage, og så går vi ned mod Sarah, og så skal vi egentlig bare hjem, tænker vi. Eller sådan, der er lige lidt transport, men ja. Vi har i hvert fald shoppet lidt, så jeg tænker at lave et haul, når jeg kommer hjem. Men ja, det var bare mega lækkert, det her Chipotle, så helt klart anbefaling. Så nu er vi kommet tilbage på vores hotelværelse, og jeg tænker, at jeg lige laver et haul i morgen. Men ellers så skal vi egentlig bare slappe af, og så tænker vi bare sådan snart gå i seng. Så jeg tænker bare, at vi ses i morgen. Hej og godmorgen. Hold op et lys. Nå, det er anden dag, og i dag så står den på de der hop-on, hop-off busser. Men lige først så skal vi nå at have noget morgenmad, som vi har fundet på sådan en café. Så ja, det er planen for i dag. Vi kan lige lave en OOTD. Jeg har min Polo Ralph Lauren strik på. Så har jeg min nye nederdel, jeg købte i går. Og så har jeg min Birkenstocks. Så ja, og så har jeg min Jerome Dreyfus taske. Okay, så nu har vi været inde og spise morgenmad, og det I så var bare den der bagel, men vi bestilte også noget avocado, og bestilte også en kanelbånd, så det var virkelig lækkert. Men ja, så nu skal vi egentlig bare hen til de der hop-on, hop-off buses. Så er vi kommet på hop-on, hop-off bus. Yes. Og skal nu afsted og kigge. Okay, så vi sidder lige nu på Five Guys og har spist frokost. Og så skal vi egentlig bare gå ned mod vandet, og så skal vi tage bussen, hoppe on og hoppe op bussen videre, og så ned til vandet, hvor der så går en båd, som er inkluderet i den der billet. Så det bliver mega fedt, og vi har også været og kigge i nogle butikker. Vi har købt noget til min mor og morfar, som de skulle have. Så ja, vi har ikke sådan shoppet noget i dag. Jo, jeg har faktisk shoppet noget. Jeg har været i Superdrug, som er sådan en drugstore. Ja, vi er kommet af hop-on og off busserne, og nu skal vi ned til vandet og tage sådan en båd. Ridiculous. I'm sorry. Oh, that's all right. Så vi er kommet hjem fra i dag, og jeg tænker, at jeg lige kan vise jer, hvad jeg har købt sådan indtil videre på turen. Jeg tror ikke, jeg køber mere. Men ja, så hvis jeg starter med i dag, så har jeg i Superdrug, hvor at jeg fik købt, jeg har lige pakket pakken ud, men det er den der Hydrating Camo Concealer fra e.l.f. Og også fra e.l.f. har jeg købt Halo Glow Liquid Filter. Den er så satisfying, den her lyd. Og så til sidst, så fik jeg Pimple Patches fra Starface. Så har jeg købt en vand, fordi den er meget pæn. Så skal jeg bruge den som en drikkedunk, og det er Gucci-vand. Nå, og så har jeg fået en BH. Det her, det synes jeg er den pæneste BH i hele verden. Det er den fra Intimissimi. Jeg ved ikke, om I har set de der populære BH'er, men ja, den her, den synes jeg bare var virkelig flot. Den ser sådan her ud og har sådan noget blonde. Og så har den også det her hernede. I kan se det, ja. Jeg synes bare, den er virkelig fedt.
så kan jeg vise jer det, jeg købte i går. Jeg var nemlig i Brandy Melville i går. Den første, det er, jeg kan lige sætte et try-on ind. Den første t-shirt, det er denne her, som er sådan en t-shirt, hvor der står Chill Since 93. Og er denne her, som også er sådan, den har sådan lidt blomster på. Og så går den ned i sådan en lille V. Det næste er denne her, med sådan det her, det her, ja, den her med de der små blomster på. Og det næste, det er så den her, i en lidt lyserød rosa farve, også med de her prikker på. Og så den sidste er den, jeg har på, som er sådan denne her. Det er også med sådan noget mønster her. Og så er der også nogle sløjfer her. På Brandy Melville, der købte jeg en hoodie, som jeg også lige kan sætte et try-on ind, fordi den er lidt svær at vise. Men der står i hvert fald New York på her, og så er der et flag på ærmet, som jeg bare synes var ret cool. Ja, det var vist det. Så vi tænker bare, at vi ses i morgen til en ny dag. Godmorgen. Så er det en ny dag, og i dag der skal vi... Først går vi ned i vores kuffert, og så går vi hen på den der café, der hedder Pré à Monsieur, som er lidt ligesom Starbucks. Og så går vi ned og stiller, så har vi stillet vores kufferter, og så går vi ned til Buckingham Palace og ser det. Yes, så let's go. Så er vi kommet udenfor, og det regner lige i dag, men vi skal egentlig bare hen til Buckingham Palace, så det er jo fordi vi skal så meget. Men vi har fået nogle paraplyer, så nu skal vi bare hen til den der café. A few moments later, a few minutes later, a few inches later, 12 seconds later. Nå, men vi er egentlig bare kommet ind i lufthavnen. Der var lige lidt kaos med security, fordi det er så dumt lavet i London. Men vi er herinde og skal bare gå lidt og kigge. Så jeg tænker faktisk bare, at jeg slutter den her video af, fordi vi skal jo ikke gøre mere spændende. Vi har jo været i Borough Market, som var mega hyggeligt. Ja, som det sidste. Så ja, tak fordi I så med. Tusind tak fordi I så med i den her video. Jeg håber, at jeg ser jer i min næste video. Vil I se noget? Det har været dejligt at være sammen med dig.